komme ind? Døren var åben. Satans dør. Er det dig? Ja, det er mig. Velkommen til Mars. Undskyld. Jeg har fjernet mit. Jeg lader kaffemaskinen stå. Radioen får du ikke. Nej. Har du en radio? Nej. Skaff dig en radio. Nå, vi tager lige runden. Har de sat dig ind i, hvad det her handler om? Nej, ikke rigtigt. Ja, der er stadig folk i huset. Men om natten, der er det Mars. Hvad har du hørt? Hvad mener du? Fortalte de dig historien? Nej. Nå, hvad sagde de så om mig? Ikke noget. Er du sikker? Hvad skulle de sige? De fortalte jo, hvorfor jeg holder op. Nej. Du sætter ind på noget i den retning. Må du forstyrre et øjeblik? Nøglen ind i boksen. Bare intakt. Sådan. Ja.